Jeg skal fortælle om den elektriske jævnstrømsmotor, men før jeg gør det, har jeg lige tænkt mig at fortælle lidt om grundlaget for den, og hvad historien bag den er. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi lige skal på plads, hvad rent faktisk elektromagnetisme er, og hvornår det blev opfundet. Ja, elektromagnetisme, det er, når du gør noget magnetisk ved hjælp af en spole og elektricitet. Og H.C. Ørsted, han tilskrives for opdagelsen af denne elektromagnetisme i 1820. Det har han fået credit for, men faktisk viser det sig, at en italiensk fysiker ved navn Romagnosi påviste sammenhængen før ham. Han påviste den nemlig i 1802. Han blev bare ikke anerkendt i videnskabelige kredse af uvisse grunde. Men selvom det blev opdaget helt tilbage i 1802 eller 1820, alt efter hvad man selv tror på, så blev en endegyldig teori faktisk først formuleret i 1873 af en engelsk fysiker, som hed Maxwell. Historien. Den første brugelige elmotor blev opfundet af William Sturgeon i 1832. Nogle få år efter, i 1837, opfandt Emily og Thomas Davenport den første kommercielle elmotor. Den blev brugt til trykpresser og boremekanismer. Den kunne dog kun køre 600 omdrejninger i minuttet, og alle komponenterne til den var simpelthen så dyre, at Emily og Thomas Davenport meget hurtigt gik fallit. Den kostede simpelthen for meget at producere, i forhold til hvor meget den ydede. Den moderne elmotor, vi kender i dag, blev opfundet i 1873 af Zénobe Gramme. Han forbandt en elmotor til en dynamo, så når at elmotor drejede rundt, så ville den også få og skabe bevægelsesenergi, ville den få dynamoen til at skabe elektrisk energi igen. Og en dynamo er en mekanisme, der omdanner bevægelsesenergi til elektrisk energi, bare hvis du ikke i vigtigste. Ja. Her har vi en lille hurtigt bare grov tegning af en elmotor. Vi ser her kommer strømmen ind fra plus, går igennem en plade, ned igennem en ledning til en spole, som vi ikke kan se, ud igen her, og ud igennem minus her igen. Ja. Nu kan se på hver side har vi en magnet, den har nordpol, den er lavet med nord, den har lavet med syd. Når vi sætter strømmen igennem her fra plus, så bliver den her side, den bliver til nord, den bliver til syd, ved hjælp af elektromagnetisme. Det vil jeg vise jer lidt mere lige om lidt. Imellem de her to er der et stykke ikke ledende materiale, som gør, at strømmen ikke bare kan løbe igennem. Her ser vi så mekanismen fra siden. Her ser vi, at strømmen går ind til pladen her, med det ikke ledende materiale imellem, og magneten her. Og her ser vi spolen bagved. Det er spolen, der gør det elektromagnetisk og magnetisk. Så når strømmen den løber ind i pladen, løber den hjælp af en ledning ned i den her spole, hvor den kommer rundt en masse gange, hvilket gør den magnetisk. Og her vil jeg så gerne vise jer, hvordan elmotoren sådan set bare fungerer. Som vi ser her. Strømmen kommer fra plus, løber ind her, rammer den her, løber ind i den her metalplade, ned gennem en ledning til spolen, som vi så på det her billede lige før, ned til den her spole, gør den magnetisk, løber op af en en anden ledning igen op til den her side, og ud igennem minus. Det vil så gøre, den her side, alt efter hvilken vej spolen drejer, den her side, siger vi bare bliver nord, den her side bliver syd. Den her magnet er lavet med nord, den her er lavet med syd. Det vil så sige, at de begynder at frastøde hinanden simpelthen, hvilket vil få den her til at dreje væk fra det, de var frastødt af. Så det vil sige, så vil den begynde at dreje den her vej. Og lige så snart den gør sådan der, så kommer strømmen stadig fra plus og ud til minus. Det gør den stadig, men den ryger den anden vej igennem spolen. Så strømretningen i spolen er lige pludselig givet efter retning, hvilket gør det her til nord, og det her til syd. Hvilket så vil gøre, at du bliver den frastødt igen herfra, og den bliver den frastødt igen herfra. Hvilket vil få den til at dreje videre rundt. Og sådan fortsætter det simpelthen, den cyklus der. Og sådan kan den blive ved med at dreje rundt. Så det er nærmest, når den først er sat i gang, der er noget, der strøm til, så fortsætter den af sig selv. Og så her til sidst skal vi også fortælle om, hvordan man regulerer hastigheden på en elmotor. Det er der, kan huske 3 måder, hvordan man gør, og det kan være med en kraftigere magnet, flere vindinger, eller hvis man øger amperen. De 2 første er dog ikke særlig smarte, da de komponenter normalt sidder fast på selve maskinen.
Det vil sige, at du ikke bare lige kan udskifte magneten, eller du kan tilføje flere vendinger. Selvfølgelig kan du det, men det er en større operation, der kræver lang tid. Hvad man dog kan gøre, er, at man kan øge amperen. Amperen er simpelthen strømstyrken. Selvfølgelig, hvis du øger strømstyrken i en elektromagnet, som er en sammenhæng mellem elektricitet og magnetisme, hvor elektriciteten gør den magnetisk, så vil det se, jo mere strøm der kommer, jo mere magnetisk bliver den også. Og det vil sige, jo hurtigere bliver den frastødt eller tiltrukket af magneten. Herhen, hvilket vil få den til at dreje hurtigere og hurtigere rundt sådan her. Hvis der var lav ampere, ville den måske dreje sådan her. Dejligt stille og roligt. Men hvis der var hurtigt, så ville den gå sådan her. Ja, det var alt, hvad jeg havde at fortælle om elmotoren. Ja, mange tak for det. Jeg håber, du kan lide det. Og håber, du ikke har noget imod min elendige redigering. Det kan jeg nemlig ikke finde ud af. Så den er ikke redigeret, bare skudt ud i et. Mange tak, og ja, vi ses.